fra Kenneth Pearce. Ja, han gør sig bred her. Han skaber måske en mulighed. Det er Krøldrup, der har fundet Jon Dahl. Sådan lidt ved en tilfældighed. Det er godt lavet, Jon Dahl, det der. Det er super lavet. Det er super scoring her fra Jon Dahl. Han finder, så de bliver totalt rundtosset derinde, Georgerne. Det er verdensklasse, den scoring, Per. Simpelthen. Ja, kommer igennem 2 mand med en ganske enkel kropsbevægelse. Meget flot finte, han laver der. Kommer fri og slår den flot højt ind i målet. Prøv at se her. Træder hen over bolden. Lille træk med højre fod, venstre fod, og så højre op i krogen. Fantastisk mål. Han scorede mod albanerne, han scorede mod tyrkerne. Nu har han også gjort det i udkampen her i Tbilisi mod Georgien. Og et overblik. En mesterværdigt. Det vi ser her fra Danmarks kaptajn her i aften, Jon Dahl Tomasson. Hans 34. landskampsmål i hans landskamp nummer 69. Og klart et af de bedre. Skal vi passe på. Altså Tjani er det. Og Kobiasvili ligger derinde. Der ligger det med træt, så der kommer mål. Endnu en gang kommer de til baglinjen i Danmarks højre forsvarsside. Og så er resten egentlig relativt nemt for ham her. Det med Træts målscorer, ligesom han var det mod albanerne i den seneste hjemmekamp. Men opspillet kommer fra nummer 16 af Astatiani, som vi ellers har dækket fint op, synes jeg. Han skal ikke have så meget plads foran sig, men her kommer han altså fri efter en nærkamp med Christian Poulsen, som bliver skubbet lidt væk. Flot indlæg. Og man må også sige, at der er for mange, der søger bolden af de danske forsvarsspillere her, så det med Træts får alt for meget plads. Afslut på. Det er tydeligt. Jeg synes ellers, det der har virket fint, det er... Dahl blev rykket en tand længere tilbage på banen. Man kan nok heller ikke helt udelukke, at Daniel Jensen kunne være et emne til at blive taget ud. Også fordi han ikke har så meget kamptræning i benene. Det er ham, der får den her. Efter sin lange skadespause. Jon Dahl! Hvad laver han dog der? Den kommer fuldstændig uventet, den afslutning fra lang afstander. Man kan ikke ligefrem sige, Per, det er fortjent det her, men det er immer væk et langskud, som vi godt kunne tænke os at se igen, måske. Men lad os bare blive om, det er fuldstændig ufortjent, det her. Hold ferie, hvor han er så værdifuld for Danmark. Prøv at se her. Men fremragende lagt tilbage, Daniel Jensen, og så hammer han ellers igennem. Ja, den kan heller ikke sidde meget bedre der. Og det var til, jeg tror, den kommer alt for hurtigt til, at han kan nå at reagere. Ja, det kan man sige. Der vil være nogen, der siger, at målmanden han skal have det. Og igen. Og så Tjani med en aktion. 2 aktioner. Bliver til en afslutning. Og et mål, desværre. Men det er et flot mål, må vi sige. Og du bliver stiktosset. Ja, jeg bliver tosset. Med kuglevinder det hele. Ja. Men vi har lige sagt, at de må ikke give ham plads. De må ikke give ham plads. Han runder Thomas Gravesen alt for nemt. Og får også lov til tid til at lægge den over til sit venstre ben. Okay, den bliver snittet undervejs og snyder Thomas Sørensen, men ærgerligt. Og det er muligvis en af deres egne. Måske er det Avalanche faktisk, den rammer. Og så kan man så diskutere, om målet skal anerkendes, Per. Men det er det blevet, desværre.